Hvad er type 1-diabetes? Både børn og voksne kan udvikle type 1-diabetes. Denne video handler om, hvad der ændrer sig i din krop, og hvordan du kan leve et godt og langt liv med type 1-diabetes. Vi starter ved spisebordet. Det meste mad indeholder kulhydrater. Det omdanner vi til små sukkermolekyler i tarmen. Sukkermolekylerne bruger vores celler som brændstof, men de kan kun optage dem med hjælp fra et særligt hormon, nemlig insulin. Insulin bliver produceret i bugspytkirtlen og fungerer som en nøgle til at låse cellerne op, så sukkeret kan komme ind og blive brugt som energi til kroppen. Når man udvikler type 1-diabetes, angriber immunforsvaret den del i bugspytkirtlen, som laver insulin. Det vil sige, at nøglerne til cellerne kommer til at mangle. Når mængden af insulin er blevet for lille, hober sukkeret sig op i blodet, så blodsukkeret stiger. Og allerede efter få dage begynder kroppen at reagere. Cellerne får ikke nok energi, og man føler sig derfor træt og afkræftet. Det høje blodsukker gør, at der bliver trukket væske ud af kroppen. Det betyder blandt andet, at man tisser meget, føler sig tørstig, og at trykket i øjnene påvirkes, så man i en periode kan få sløret syn. Når symptomerne melder sig, er det vigtigt at gå til læge hurtigst muligt. Situationen forværres nemlig i løbet af kort tid. Det gælder om at få blodsukkeret tilbage mod det normale niveau. Det gør man ved at tage insulin. Men det er en fin balance. Mængden af insulin afhænger nemlig af næsten alt, hvad man spiser og drikker, og hvor meget man bevæger sig. Det betyder også noget, hvordan man psykisk har det, og om man er syg og har feber. Hvis man kommer til at tage for meget insulin, kan ens blodsukker blive for lavt. Og så kan man blandt andet begynde at ryste, blive sulten, konfus og i værste tilfælde besvime. Det er derfor vigtigt at gøre sig umage med at styre blodsukkeret, for det har stor betydning for, hvordan man har det til daglig. Hvis blodsukkeret er for højt over længere tid, kan man på sigt udvikle en række følgesygdomme. Du kan læse om følgesygdomme på Videnscenter for Diabetes hjemmeside. Her kan du også læse om, hvordan man forebygger og behandler dem. Her inden vi slutter, er der et par gode råd til personer med type 1-diabetes. Medicin og sunde mad- og motionsvaner kan hjælpe dig med at holde dit blodsukker på et normalt niveau. Tal med din behandler og med dine nærmeste om, hvordan I kan lave de ændringer, der skal til for, at du lettest muligt kan holde dit blodsukker i det niveau, som du har aftalt med din behandler. Tak fordi du kiggede med.